Det problem, mange medicinske fagfolk støder på, er, at den traditionelle tilgang til online markedsføring ikke længere giver de samme resultater. Fortsæt med at gøre det, du er bedst til, og hyre et professionelt team af search marketing-eksperter til at gøre det for dig. Vi er et team, som arbejder specifikt inden for det medicinske og plastikkirurgiske marked. Vi vil gerne forklare dig, hvorfor nu er det perfekte tidspunkt til at få større markedsandel i Danmark. Dine fremtidige klienter bruger søgemaskiner som hjælp. Hvis ikke du findes her, er du så godt som usynlig for den gennemsnitlige forbruger. Modsat andre online markedsføringsvirksomheder, så forstår vi den unikke værdi, plastikkirurgiske klinikker tilbyder deres klienter, og vi ved, hvordan man effektivt markedsfører plastikkirurger online. Konkurrencen i Danmark er stigende, men det er ingenting sammenlignet med USA og andre markeder, hvor vi succesfuldt opererer. Vi ved, hvordan man sender målrettede besøgende til din hjemmeside og får dem til at ringe, maile og besøge din klinik. Vi hjælper dig også med at holde på dine kunder og opretholde en god placering på søgemaskinerne. Vores mål er enkelt. Vi ønsker at hjælpe dig med at opnå en stigende grad af profit, stabilitet og vækst. Det vi gør er ikke magi, det er bare en konsekvent arbejdsindsats, udført af et erfarent team, der specialiserer sig inden for det medicinske og plastikkirurgiske marked. Tak fordi du så med. Vi glæder os til at høre fra dig.